I Jobcenter Odder servicerer vi erhvervslivet i Odder og de omkringliggende kommuner. Og med vores virksomhedsservice kan din virksomhed få gratis hjælp til rekruttering, opkvalificering og fastholdelse af medarbejdere. Med vores rekrutteringsservice hjælper vi din virksomhed med hurtigt at finde den arbejdskraft, de har brug for. Vi er i kontakt med alle ledige i kommunen og har indgående kendskab til deres kompetencer og kvalifikationer, så vi kan lave det bedst mulige match med din virksomhed. Og I behøver ikke nødvendigvis at tænke 37 timers stillinger. Via Flexjob og Småjob kan vi også finde kandidater til alle de arbejdsopgaver, der ikke kræver en fuldtidsstilling. Hvis der er brug for ekstra introduktion eller oplæring, kan vi også begynde ansættelsen med ulønnet virksomhedspraktik eller med et løntilskud. Hvis vi ikke kan finde et godt match blandt de ledige i Odder Kommune, bruger vi rekrutteringssamarbejde Østjylland. Det giver adgang til et større udbud af motiverede og mobile kandidater. Kontakt os allerede i dag, så finder vi hurtigt jeres nye medarbejdere. Vores virksomhedsservice dækker også hjælp til at opkvalificere jeres nuværende, såvel som kommende medarbejdere. For jeres nuværende medarbejdere kan I blandt andet bruge almen voksenuddannelse, ordblindeundervisning, AMO-kurser eller voksenlærlingeordningen til at opdatere medarbejdernes kvalifikationer og følge med tiden. Det kan også være, at I har en ny medarbejder i kikkerten, som bare lige mangler et enkelt kursus for at kunne klare jobbet. Her kan vi f.eks. hjælpe med korte erhvervsrettede uddannelsesforløb, som i mange tilfælde kan tages forud for ansættelsen, så jeres nye medarbejdere er klar fra første arbejdsdag. Det er selvfølgelig også muligt at bruge voksenlærlingeordningen til nye medarbejdere. Ved flere af opkvalificeringstilbudene kan der efter en individuel vurdering gives et økonomisk tilskud. Og mange af kurserne kan med fordel indgå i en jobrotationsordning, hvor vi finder en vikar til at dække for den medarbejder, der skal på uddannelse. Hvis I har udfordringer med sygemeldte medarbejdere eller har et højt sygefravær, kan I med fordel bruge vores tilbud om tidlig indsats og arbejdsfastholdelse. Her hjælper vi med rådgivning og konkret støtte, så medarbejdernes sygefravær bliver så kort som muligt. Og vi kan også hjælpe med forebyggelsestiltag, så I helt undgår det lange sygefravær og risikoen for at miste dygtige medarbejderes viden og kompetencer. Der er mange fleksible redskaber, som kan være afgørende. Og i samarbejde med både virksomhed og medarbejder, finder vi de løsninger, der får jer bedst muligt videre. Det vigtigste er, at vi hurtigt kommer i dialog om udfordringerne, så vi kan sætte ind så tidligt som muligt. Så uanset om I har behov for rekruttering, opkvalificering eller hjælp til fastholdelse af sygemeldte medarbejdere, er vi klar til at servicere din virksomhed. I får jeres helt egen kontaktperson, som hurtigt sætter sig ind i jeres unikke kultur, udfordringer og behov. Og så er det hele gratis. Start med at få et uforpligtende besøg, hvor vi kan præsentere mulighederne og lære din virksomhed bedre at kende. Kontakt os i dag på telefon eller mail, eller læs mere om vores virksomhedsservice på kommunens hjemmeside.